Tommy, LMC har jo mange år jo kæmpet sig ind blandt rækken af vintervogne, blandt de nordiske vintervogne, må man konstatere. Hvad skyldes det? Er det deres opbygning af vognene? Det er jo noget, vi har kæmpet med mange år for at få bedre vintervognen i det, og i de sidste år er det lykkes rigtig godt. Vi fik jo vores Scandica for 3 år siden, en meget kraftig isoleret vogn, der er tilbudt helt uden træskelet i. Alt det er PU-lister derinde, der er ikke noget, der kan rådne i den her. Til næste år så indfaser man det i flere af serierne, hvor man går i en anden isolering i den. Ja. Og der er heller ikke i de andre serier, i de 2 dyre serier, der er ikke noget træ i. Dem tilbyder man i long life teknologi og 12 års fugtgaranti. Som selvfølgelig kræver, at du besøger din forhandler hver dag, ja, så han tjekker, om vognen er i orden. Ja, ja, det skal man. Man skal til forhandler en gang om året. Det er tag med glasfiber, tag, som ikke vil få haglskader på. Det er det, der erstatter træskelettet. Det isolerer lige så godt som isoleringen, der ligger her. Men det er det, der erstatter træet. Så når vi vender den om, så er der også glasfiber i bunden. Så den kan ikke rådne der. Og så lægger man en kraftigere krydsfinersplade indvendigt i den. Så man kan sige, at de gule markeringer, eller de gule stoffer, det er jo altså plaststoffer, som afløser træet. Ja, det henter kuldebrug, hvor træet var det før. Og så kan det ikke rådne. Det kan ikke optage fugt. Når lige jeg står og kigger i baggrunden og kigger på vognen, og jeg ser de her små vinduer, så ringer klokken jo også og siger, vintervogn, vintervogn. Hvad siger campisterne til det? De vil jo have store vinduer. Det kan vi egentlig tilbyde til næste år, for i Scandica til næste år, vi små vinduer i Maestro, der kan vi få den samme opbygning her, men med de store vinduer og centralvarme i begge serierne. Det, der hedder Scandica, er der mere udstyr i fra fabrikken af. Og alle store enkelaksle, der var vi tidligere haft 1800 kilo, der får vi 2 ton til enkelaksle. Så vi får ikke nogen lastproblemer. Der bliver plads til at sætte klimaanlægget på, uden at få problemer. Og varmeanlægget i Scandica, hvad er det? Det er altefyr og vandbånd gulvvarme. Med flaskeomskifter og battericentral og booster, og der er det hele i. Hvad er den store forskel på en tysk LMC vintervogn og en nordisk vintervogn? Det kan være lidt på prisen, men ellers er der ikke det store. Altså de har glasfibertag, det har de nordiske vognen ikke. Men når du siger prisen, er det så fordi LMC, betyder det, at den er dyr eller billigere? Den er billigere.